Okay, der er kommet lidt for afbrydelse i, ikke? Men det har jeg slet ikke. Men der kommer det der vægttræning, som vi har sagt, og stoletræning og step. Og de der op og ned og sådan noget. Og det går stille og roligt. Der er ikke noget pres. Der er ikke noget sådan, I skal huske sådan på. Men I skal bare huske at stoppe, når jeg siger rask. Eller hvad jeg end siger. Og planke kommer nok også. Det finder vi ud af. Afslapning. Det er nok det, der ikke kommer. Men det må vi få at se på. Ikke? Men nu skal vi tage i gang med at få lavet det. Så når de kan få det ud på YouTube, så må vi se om... og det er heller ikke noget med likes at gøre. Nej. Det er bare et træningsprogram. Sådan at I kan træne med jeres børn. Men jeres børn skal nok gøre det på en anden måde. Altså, jeg ved noget om børn. De må ikke træne sådan med vægte. Det må jeg egentlig heller ikke, fordi at jeg stadig vokser. Men jeg har lært at styre det. Jeg gør det heller ikke så mange gange. Det er derfor, jeg tager tid på det med iPad'en. Så, ikke? Godt.